Jeg kunne godt tænke mig at bevise Pythagoras læresætning. Jamen, hvad er Pythagoras sætning? Pythagoras sætning er a i anden plus b i anden er lig med c i anden. Og Pythagoras sætning gælder kun for retvinklede trekanter. Og den bygger altså på, at a's værdi i anden plus b's værdi i anden er lig med c's værdi i anden. Og det vil jeg nu undersøge ved at prøve at sammenligne nogle arealer. Jeg starter med at tegne 4 retvinklede trekanter med samme mål og gradtal. Trekanterne placeres sådan så siderne B ligger i forlængelse af side A hele vejen rundt. De 4 sider AB vil altså danne et stort kvadrat, da de har samme mål. Hvad med den firkant i midten? Den ligner da også et kvadrat. Sjovt du nævner det, Oliver. Det er lige det, vi skal til at undersøge. Det, der skal til for at noget af et kvadrat, er at alle sider er lige lange, og at alle vinkler er rette, altså 90 grader. Jeg vil starte med at undersøge, om alle siderne er lige lange. Eftersom de 4 retvinklede trekanter alle har samme størrelse og form, altså de kongruente, har de alle samme hypotenuselængde, altså deres linje C har samme længde alle sammen. Og eftersom de 4 linjer C alle udgør siderne i det, vi skal undersøge om er et kvadrat, må alle siderne være lige lange. Hvilken relevans har vinklerne i beviset, og hvordan beregner man dem? Jamen, hvis ikke alle vinkler i en firkant er 90 grader, så er det ikke et kvadrat. Og i dette tilfælde skal det være et kvadrat, for at vi i sidste instans kan regne med arealet ved hjælp af Pythagoras sætning. For at udregne vinklerne i den midterste firkant, skal vi vide, at vinkelsummen i en trekant er 180 grader. Når vi ved, at alle de 4 retvinklede trekanter altså er rette, det er i navnet, så ved vi også, at en af vinklerne er 90 grader, hvor de andre 2 vinklers vinkelsum altså er 90 grader. Måden de retvinklede trekanter er placeret på i det store kvadrat, viser, at vinkel A og vinkel B er placeret over for hinanden alle 4 steder. En hel vinkel er 360 grader, og eftersom der ligger 180 grader udenfor, der ligger 90 grader i vinkel A og B lagt sammen, så må det altså være 90 grader til den sidste vinkel, og dermed en ret vinkel. Eftersom 360 minus 180 minus 90 giver 90 grader. Så hvad så nu? Nu kan vi altså konkludere, at det er et kvadrat, da det har 4 rette vinkler, og det har 4 sider, der er lige lange. Hvad var så interessen i at finde ud af, om den midterste firkant var et kvadrat? Lad os tage den fra en ende af. Pythagoras læresætning lyder som bekendt: a i anden plus b i anden er lig med c i anden. Det lille kvadrats areal er c gange c, som er lig med c i anden. Det store kvadrats areal er lig med parentes a plus b, parentes slut, i anden, som er det samme som a i anden plus b i anden plus 2ab. Arealet af de 4 retvinklede trekanter er lig med 4 gange en halv gange a gange b, som er det samme som 2ab, eftersom 4 gange en halv er 2. Hvis vi ser på hele vores tegning her, så må det give mening, at hvis vi fjerner de 4 retvinklede trekanter fra det store kvadrat, så ender vi med det lille kvadrat og dets tilhørende areal. Altså, arealet af det store kvadrat minus arealet af de 4 retvinklede trekanter må give arealet af det lille kvadrat. Således at a i anden plus b i anden plus 2ab, som var det store kvadrats areal, minus 2ab, som var de 4 retvinklede trekanters areal, er lig med a i anden plus b i anden. Derfor gælder altså også, at a i anden plus b i anden plus 2ab minus 2ab er lig med c i anden, som var det lille kvadrats areal. Derfor kan vi altså slutteligt konkludere, at a i anden plus b i anden er lig med c i anden. Og dermed har vi altså bevist Pythagoras sætning. Det der, det giver mening.